Jeg er en synder. Ja, men det skal de vide. Man vinder mig ikke ved at tilgive mig. Eller undskylde mig. Jeg hader undskylde overbærighed. Ja, det lyder måske virkeligt i min mund. Men halvdelen af de synder, jeg har begået, dem har jeg begået af nødvendighed. Af nødvendighed? Af nødvendighed. Tror de, at et liv i nydelse er så morsomt? 100 gange vil jeg hellere være gået i seng med en god bog. Endelig alene. Som en lille lykkelig dreng. Men jeg sagde til mig selv, nej. Du har haft lyst til hende, min ven. Du må. Du skal have hende. Du besnakker hende. Du siger, at du elsker hende. Skal du være brækket over. Hvis hun går så kostbar foran sin gadedør, trænger du ind på hende. Selvom du er ved at falde i søvn. Og du går op med hende. Du spiller hele det gamle spil. Indtil det øjeblik, hvor nydelsen er fuldbragt. Og du vågner til bevidsthed ved siden af dette ukendte kød. Og spørger dig selv, hvad du har der at gøre. Der har de synden, fader. Den behøver ikke at skrives op i den himmelske kassebog. Den er betalt kontant. Men Gud, der giver begæret, skulle under samtidig have givet menneskene noget mere dømmekraft. Ha, hans opfindelse er ikke helt gennemtænkt. Han har villet, at alt skulle være svært, og at den virkelige kærlighed skulle være sjælden. Han kan være rolig, den er sjælden. Men han skulle afholde sig fra at give visse mennesker denne usagelige angst for ikke at komme til at eje alt. Det er det, jeg synes er så urimeligt. Det var Anouilhs Ornifle, som Henrik Bentzon gav liv på Det Kongelige Teater i 1956.